ser vi en øvelse til den tungroede armbøjer, musculus biceps brachii. Og når Hendriksen han hiver vægten opad, så arbejder musklerne koncentrisk, de bøjer armen. Og på vej ned arbejder de ekscentrisk ved at holde igen på vægten, så den ikke bare falder ned. Og koncentrisk og ekscentrisk. Koncentrisk og ekscentrisk. Og musklerne arbejder over albueledet. Her ser vi den trehovedede armstrækker, musculus triceps brachii, hvor vi ser, at musklen arbejder koncentrisk og strækker albueledet, og så arbejder den ekscentrisk, hvor den bøjer. Her er en øvelse til rygstrækkerne. Musculus erector spinae. I det Christian går ned, arbejder rygstrækkerne ekscentrisk over rygsøjlen. Og i det han går op, arbejder rygstrækkerne koncentrisk over rygsøjlen. Og Jørgen træner nu den lige mavemuskel, også kaldet musculus rectus abdominus, som nu koncentrisk og ekscentrisk. Musklen arbejder med bevægelser i rygsøjlen og sørger for at bøje den. Og her ser vi den store brystmuskel, musculus pectoralis major, hvor vi kan se, at når han skubber opad, så bøjer den skulderledet, og den arbejder koncentrisk, så koncentrisk, og så arbejder den ekscentrisk. Koncentrisk og ekscentrisk. Han træner nu primært deltomusklen, Musculus deltoideus. og den arbejder koncentrisk ved at trække sig sammen, når armene de skubber den opad. Koncentrisk, så er der lidt statisk, hvor han holder den, og så arbejder de ekscentrisk på vej ned ved at holde igen på vægten. Koncentrisk, statisk, ekscentrisk. Desuden arbejder deltamusklen over skulderledet. Her har vi så et eksempel på en øvelse til den brede rygmuskel, musculus latimus dorsi. I det Lasse trækker stangen ned, arbejder musklen koncentrisk, og i det over. Godt, vi tager nu hasemusklerne, eller rettere kaldt musculus semitendinosus og musculus semimembranosus. Og hvis Joachim lige begynder. Vi ser musklen arbejde koncentrisk nu, og lidt statisk lige før, og så nu ekscentrisk. Og hasemusklerne bevæger primært knæledet. Her har vi en øvelse til den firehovedede knæstrækker, musculus quadriceps femoris, som er med til at strække knæet eller bøje knæledet. Her kan vi se, at den arbejder koncentrisk og strækker knæledet, og lige nu arbejder den isomerisk. Og så går den tilbage og bøjer knæledet, hvor den arbejder ekscentrisk. Så koncentrisk, isomerisk og ekscentrisk.